Volcano News. I aften har vi fokus på vulkanen Etna, som sent i aftes gik i udbrud. Hvis ikke alle er bekendte med Etna, kommer der en smule information. Og som altid, hvis der ikke er magma, er der ikke hot. Etna er en utrolig eksplosiv vulkan, fordi den ligger i en subduktionszone. Den ligger nemlig oven på den afrikanske kontinentalplades neddykning. Derfor er den magma, som kommer op, også produceret af kontinentalpladen nedenunder. Det, at magmaen er så tykflydende, betyder, at gasarterne har svært ved at slippe ud, når vulkanen er i udbrud. Det er også vigtigt at bide mærke i, at der sjældent går mange år mellem dens udbrud. Og velkommen tilbage i studiet. Vi har modtaget nogle læserspørgsmål, som jeg nu vil svare på. Og det første spørgsmål, det er fra Anne, som beder os forklare kort, hvad magma helt præcis er. Og de forskellige typer magma, så det vil vi gøre, Anne. Magma, de indeholder gasser, og de her gasser, de er opløst i magmaen. Og når trykket virker, så begynder gasserne at skille sig ud i gasbobler. Og der er forskel på magma, men i det basaltiske magma, så vil boblerne udvide sig og frigive sig til atmosfæren, og derefter vil der så opstå et relativt roligt vulkanudbrud, hvor lavaet vil løbe ned af krateret, af krateråbningen på vulkanen. Men så er der så også den granitiske vulkan, hvor der her opstår et meget, meget eksplosivt vulkanudbrud, og det der sker, det er, at gasboblerne de står under utrolig højt tryk, og derfor så begynder de at udvide sig. Derfor så er gassen i en granitisk magma, det er sådan, så det ikke slipper ud, fordi den har sådan en rigtig høj viskositet. Og hvis I ikke er bekendte med begrebet viskositet, så betyder høj viskositet, at magmaen er tyndflydende, og hvis viskositeten den er lav, så er magmaen tykflydende. I Etna er det så dermed den granitiske magma, der er tale om. Tak for det spørgsmål. Og velkommen tilbage til studiet. Det er selvfølgelig stadigvæk med fokus på Etna, og med mig i studiet der har jeg Bente Andersen, som vil fortælle os lidt om hvad grundene til, at Etna er sådan en speciel vulkan. Ja. Fordi Bente Andersen, du er også studerende, og du læser vulkaner og de forskellige slags vulkaner, ikke? Altså du beskæftiger dig meget med sådan, ja, hvad der gør vulkaner sådan forskellige, og hvad der adskiller dem fra hinanden. Og hvad er det, der er så specielt ved Etna? Hvad er det, der har ændret sig hen over årene? Jamen, Etna menes at udvikle sig hen mod at blive en hotspot-vulkan. Og det, der er specielt med hotspot-vulkaner, det er, at de foregår en konstant opsendelse af magma fra jorden. Der har således været i næsten konstant udvikling gennem de sidste 3.000 år, og det er altså rigtig mange år. Og det gør, at udbruddene opstår med meget få års mellemrum. Og tak til dig, Bente Andersen, der har været fornøjelse at have dig i studiet i dag. Og det bringer mig videre til vores korrespondent, Lise Andersen. Jeg befinder mig på Sicilien, en lille ø uden for Italien. Vulkanen Etna, som vi kan se i baggrund, gik i udbrud sent i aftes og stadig i gang. Udbruddet er det største siden februar 2015. Tidligere i dag blev beboerne evakueret, da lavaen kun er få meter fra at ramme hovedvejen. Der er heldigvis ikke. Og så er vi tilbage i studiet igen, og vi har modtaget endnu et spørgsmål fra en seer, som er nysgerrig på Etnas dannelse. Og spørgsmålet er fra Lone, og det vil vi selvfølgelig svare på, Lone. Fordi det er sådan, at for små 60.000 år siden, så udsendte en undersøisk vulkan en masse udbrudsprodukter. Og det her skabte så Etnas vulkankejle, som er den, I kan se i starten af denne udsendelse. Det vil altså sige, at Etna startede som en undersøisk vulkan. Og det forløb sig således, at der for over 2 millioner år siden, så begyndte der sådan en vulkanvirksomhed øst for øst for den nuværende vulkankejle på bunden af havet, og den er så siden bygget sig op fra havbunden ved gentagne udbrud. Og Etna er altså opbygget sådan, at den nederste del er en skjoldvulkan, og den øverste del er en stratovulkan. Tak for det spørgsmål. Og så er vi tilbage i studiet, og jeg vil gerne byde velkommen til Lise Sørensen, som vi har fået æren af at have her i dag. Og Lise Sørensen, du er ekspert i vulkaner, og du specialiserer dig især i magma. Ja. Og da vi jo har fokus på en eksplosiv vulkan i aften, så vil vi høre, om du kunne fortælle os lidt om forløbet af sådan en eksplosiv vulkan. Jo, selvfølgelig. Og tak fordi jeg kommer at være her. Det er jo ikke første gang, vi ser med den ting. Og jeg vil bare gerne starte med at sige, at Etna, det er en dejlig vulkan. Og det forholder sig jo sådan her med eksplosive vulkaner, at magmaet samler sig i en
stort magmakammer, og det kan både ligge i den øvre og den nedre del af jordskorpen eller i jordens kappe. I kamrene vil magmaet så forsøge at slippe ud gennem de her revner, der kommer i jordskorpen. Og hvis trykket i et kammer så bliver stort nok, vil magmaen slippe ud gennem et vulkanudbrud. Og når det sker, så bliver magmaet, som vi kender, til lava. Men hvad sker der så, Lise Sørensen, hvis der ikke er de her revner i jorden? Jo, et rigtig godt spørgsmål. Og der kan nemlig også godt forekomme de her steder, hvor der ikke findes revner i jorden. Og det er simpelthen, så sker der det, at trykket bliver så stort i de her magmakamre, at de selv skaber revnerne. Og på den måde, så slipper magmaen så ud. Altså, der kommer et vulkanudbrud. Tak til dig, Lise Sørensen. Det er fornøjelse at have dig i studiet. Velkommen tilbage i studiet igen. Vi har fået en hel masse spørgsmål, og mange af dem drejer sig om Etna og vulkaner generelt, om de kan påvirke jordens klima og menneskerne rundt om. Og det kan de, fordi det er nemlig sådan, at med store vulkanudbrud, så kan de sagtens have indflydelse på jordens klima. Og især hvis det er de kraftige udbrud, fordi de er nemlig i stand til at reducere jordens gennemsnitstemperatur, og især på jordoverfladen. Og det her, det kan altså påvirke os selv flere år efter. På vulkanen, altså Etna, der bor der faktisk rigtig mange mennesker, og det er jo på trods af, at der jo faktisk ikke går særlig mange år imellem Etnas udbrud. Men grunden til, at folk stadigvæk bor tæt på Etna, det er, at en vulkansk aske faktisk kan være frugtbar under de rigtige forhold. Fordi vulkansk aske er faktisk mest frugtbar i det subtropiske og det tropiske klimaer, fordi der er rigtig meget nedbør. Jeg håber, det svarede på alle jeres spørgsmål. Og så ønsker vi en rigtig god... Og det var alt, vi havde for jer i Volcano News i dag og i aften. Vi ønsker jer alle sammen en rigtig god lørdag. Og så er der selvfølgelig én ting tilbage at sige. Hvis der ikke er magma, er der ikke hot!